søndag eftermiddag. Frontgruppen i Tour de France kommer susende forbi Team Saxo Bank Hotellet. Bag Saxo Bank Hotellet holder en lastbil, hvor 2 danske kokke lige er begyndt at tilberede aftensmaden til holdets ryttere. Lige nu så har jeg faktisk 3 produkter. Jeg har sådan en masse små rosetter. Jeg har krømmel til salaten. Og jeg har lidt til forretten, sådan nogle fine lange strimler. Den kan man skære på sådan en fin mandolin. Helt tynd, hvis man vil det. Stjernekokken Torsten Schmidt er i år blevet ny køkkenchef på danskerholdet. Han skal optimere ernæring og ændre indgroede madvaner hos cykelrytterne. Den klassiske hvide pasta og ris er nu en saga blot. Men der er aldrig nogen, der har tænkt på, at brændstoffen er ret afgørende for en motor, om den nu fungerer og bliver smurt, og om den ikke brænder sammen. Jeg kan jo se, at de andre hold har også kokke, nogle af dem. Men det er ris, pasta og kylling, og det er den standarden. Der er ikke nogen, der tør at pille. Oppe på bjerget er Andy Schleck den stærkeste. Han vinder en flot alpesejr. Imens er der travlt i køkkenet. Menuen forberedes. Alt er planlagt. Hele holdets kostplan er nu fokuseret væk fra de hurtige kulhydrater. Røg og æg og salat og sådan noget, det er jo det er noget, der smager godt. Hovedretten bliver faktisk sådan et lidt farsbrød med et fuldkorns farsbrød, hvis man kunne kalde det på den måde. Nogle broccoli, og så desserten, der bliver nogle frugter i en økologisk te. Torsten Schmidt, der til daglig driver sin egen gourmet-restaurant, har sammen med Bjarne Riis udviklet et rullende køkken, hvor al maden bliver produceret her under Tour de France. Det gør holdet uafhængigt af dårlige køkkenforhold på turhotellerne. Vores køkken har vi jo en ovn, og så sådan en kombiovn, den kan alt muligt, og den har også det, som jeg nok kalder lynovn, altså mikrobølgeovn. Sådan en kombi-dampovn, hvor vi kan dampe grøntsager i. Så en lidt større ovn, man kan godt tro, at der er mange ovne, men det er faktisk ikke nok, fordi vi skal bage alt det brød til dem. Frost på den ene side og køl på den anden side. En flok trætte rytter kommer med stor forsinkelse til hotellet. Klokken er 7:30. Broccoli skal bare lige varmes. Torsten Schmidt har briefing med sin assistent. Nu skal alt snart være helt klar. Køkkenchefen løber næsten med maden fra lastbilen til hotellets restaurant, hvor hele menuen bliver serveret. Take care, there's a lot of garlic in this, so if you don't want garlic... No, my wife is here. Okay. Præcis kl. 21:30 kommer de første rytter til spisning. De er sultne og altid meget forventningsfulde. That sounds good. Og Cancellara har netop sat sig til rette, da Andy Schleck kommer tilbage til hotellet efter den store triumf. Schleck skal dog først i bad, inden han kan tage plads ved middagsbordet med sine holdkammerater. Og ligesom rytterne kan Torsten Schmidt nu gøre sig klar til næste dag, næste etape.